Vidundergrunden. Den originale senderadio. Nå, min elskede. Så står vi her igen. Kan du huske, du sagde til dig selv i søndags, at du aldrig mere vil drikke? Og i mandags, der tænkte du, det gør jeg ikke. Men tirsdag, der kom du i tanke om alle de sjove ting, der var sket i weekenden. Onsdag begyndte alle dine homies og homegirls at ringe, og i går, så tænkte du, hvordan fuck det? Du tænkte på den gode mad, du tænkte på drinksene, du tænkte på de smukke drenge, på de smukke piger, på de smukke transkønnede, på dem alle sammen, på musikken, på DJ'en, på din onkel Joks. Og det, der er med en fælde, det er, at man altid skal sætte nogle lækre ting ind i den. Det er derfor, du står her lige nu, sammen med mig. Ikke? For fælden er klappet. Du er i Kødbyen. Og Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Fælden klapper. Kødbyen klapper. Fælden er klappet. Klap, klap. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Klap, klap. Fælden er klappet. Da jeg gik på druk første gang i 1988, var der kød i Kødbyen. Der blev slagtet. Og selvom at dine pomfritter og din øl faktisk er veganske, selvom din sprut er lavet af bær, frugter og kartofler, så bliver der stadig slagtet i Kødbyen. Og vi marcherer stadig 2 og 2, hånd i hånd, ud over afgrunden, hen mod nødudgangen, mens safterne sprøjter ud af os. Og DJ'ens guillotine suser ned om ørerne på dig. Fælden er klappet. Klap, klap, DJ'en klapper. Klap, klap. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Fælden klapper. Kødbyen klapper. Fælden er klappet. Klap, klap. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Klap, klap. Fælden er klappet. Hør her, elskede. Verden er fucked. Det er kun et spørgsmål om tid, før konsekvenserne af global opvarmning rammer os som en løbsk pirattaxa, der smasker dig ned i asfalten foran Kødbyen. Så måske er det ikke så vigtigt at komme op på mandag og læse lektier. På den anden side, mange af de største opfindelser, som vi mennesker har gjort, er faktisk lavet under indflydelse af rekreative stoffer. Både The Double Helix, vores DNA, og den personlige computer blev opfundet under indflydelse af LSD. Ja, selv Freud opfandt psykoterapi helt piftet af på coke. Og vi mennesker, vi har danset. Danset siden tidernes morgen, så hvorfor ikke bare danse? Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Fælden klapper. Kødbyen klapper. Fælden er klappet. Klap, klap. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Klap, klap. Fælden er klappet. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Fælden klapper. Kødbyen klapper. Fælden er klappet. Klap, klap. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Kødbyen klapper. Klap, klap. Fælden er klappet. Vi mennesker, vi har danset. Danset siden før vi opfandt ilden, før vi opfandt hjulet. Så hvorfor ikke danse og tage nogle stoffer og gå hjem og have noget god sex og vågne op og få en fucking god idé, så vi kan redde den her verden, mens Kødbyen klapper. Hvem kan det her mon være, Vibe? Jeg tror sgu, det var Joks, det der sammen med Wash Your Dirty Money With My Art. Det er artistnavnet, ikke? Wash Your Dirty Money With My Art. Yes, og det er en debutudgivelse. Det er sådan et collab, der opstod. Jeg ved sgu ikke, om det var Joks på en telefon, eller hvad fanden det var. Det lød i hvert fald, som der blev lagt på til sidst. Ja. Og det lyder også, som om det måske er en gammel telefonsvar, for jeg ved, at Jokeren har i hvert fald været rimelig åben omkring sit nye liv, og sit lidt mere, hvad kan man sige, psykedeliske liv på en eller anden måde, og sin helbredelse ud i den verden.